Vi har om virksomheden Post Danmark og herunder Post Danmark Rundt. Post Danmark AS er en cykelvirksomhed, som fragter danskerne post rundt i hele Danmark. I dag er virksomheden førende inde på markedet, dog oplever hele branchen nedgang. Dette skyldes, at meget i dag foregår elektronisk, altså over e-boks og mail. Post Danmark har i dag ca. 15.000 medarbejdere og er derfor et af landets største virksomheder. Dansk Cykelunion er dem, der organiserer og har dannet Post Danmark Rundt. Post Danmark har sponsoreret det og er derved også lagt navn til eventet. Løbet er delt op i 6 etaper og strækker sig over 5 dage og er for landevejsryttere fra hele verden. Der er forskellige cykelhold, der stiller op til løbet, og man skal derfor være en del af et hold for at deltage i løbet. Målsætningen for kampagnen. Eventen Post Danmark Rundt blev hvert år sponsoreret af en række virksomheder. Dette giver virksomhederne en meget unik og mulighed for at markedsføre deres firmaer eller lancere nye produkter til et stort og bredt publikum over hele landet. Eventen giver virksomhederne mulighed for at komme i kontakt med tilskuerne på en anderledes og spændende måde. Dels fordi bilerne kaster reklamegaver ud til publikummet, eksempelvis drikkedunke, nøgleringe, juice og noget mere. Løbet bliver også vist i tv'et, omtalt i aviserne, i radioen og på internettet, hvilket er en meget attraktiv reklame og synlighed for virksomheden og deres produkter. Post Danmarks målsætning for kampagnen er ikke at skabe kendskab, men mere at understøtte deres værdi og medvirke til at opnå et positivt omdømme, altså styrke deres brand. I år blev løbet blandt andet sponsoreret af Post Danmark, Skoda, Novo Nordisk og Røde Kors. Post Danmarks målgruppe. Post Danmarks primære målgruppe er den danske befolkning fra alderen 15 år og opefter. Det er den alder, at man måske begynder at få en indtægt og modtager post fra det offentlige, altså regninger, tandlægepåmindelser, reklamer med mere. Virksomhedens målgruppe kan desuden opdeles i 2 sekundære målgrupper, til virksomhederne og til privatforbrugerne. Målgruppen for Post Danmark Rundt. Sportsaktiviteten Post Danmark Rundt har en bred målgruppe i form af, at sport kan være for alle aldre og alle mennesker. Post Danmark Rundt primære målgruppe er sportsinteresserede mennesker, som måske tager deres børn med til løbet for at skabe den samme interesse hos dem. Det er typisk mænd i alderen 30-50 år, der gør dette. Målgruppeprofil af Post Danmark Rundt. Claus er 37 år, og i 2002 blev Claus gift med Susanne på 35 år. I dag har de sammen 2 børn, Victor på 8 år og Clara på 5 år. Claus bor med sin familie i Solrød i et parcelhus. Claus og familien har hunden Balder. Claus arbejder til daglig som afdelingschef i Coop Danmark. Claus' far var cykelrytter i sine unge dage, og interessen for cykling blev ført videre til Claus. I sin fritid cykler Claus på landevej, dog ikke på samme niveau som sin far, som var DM i landevejscykling. Claus cykler bare for sjov. Hvert år tager hele familien til eventen Post Danmark Rundt, hvor de samles over deres fælles interesse. Victor er begyndt at vise interesse for cykelsporten og tilbringer tit sin søndag med sin far på landevejen. Vores kampagneaktivitet omhandler et Post Danmark Rundt for børn. Løbets aldersgrænse skal ligge på 3-14 år, og det indeholder forskellige aldersgrupper, da 3-årige børn ikke kan køre lige så langt som 14-årige, og da der selvfølgelig er forskel på deres fysiske niveau. Løbet er inddelt i 4 grupper med forskellige distancer. De 3-4-årige skal køre en distance på 1 km med sjove forhindringer. De 5-7-årige skal køre en distance på 4 km, og de 8-10-årige skal køre en distance på 5 km, og til sidst de 11-14-årige, der kører en distance på 8 km. Kampagneaktiviteten passer godt til Post Danmarks målgruppe, i og med at Victor er begyndt at interessere sig for at cykle, og da hans far Claus selvfølgelig gerne vil støtte op om denne nye interesse.